Selvom sommerferien står for døren, så begynder producenterne allerede at præsentere deres 2018-nyheder. Så i dag er DCU i Tyskland for at kigge på hobbysnyheder. Og her er det en Hobby Prestige. En helt ny vogn, hvor der herhen i forenden er rundsidegruppe. Så er der et stort køkken. Lyst og venligt. Herovre på den anden side er der bar og tv, skærm, køleskab, så er der dobbeltseng, og herhenne i bagenden af campingvognen er der så et stort badeværelse. Meget speciel indretning her med badeværelset, og så bliver det faktisk ved. Herovre på den anden side er der toilet, hvor man kan gå ind og lukke døren. Og badeværelset er så integreret med børneværelset, hvor der er køjesenge. Så en rigtig stor og flot vogn fra Hobby.